Det er dem, der... Jeg vil håbe, at der kommer liv i den nu. Nu begynder der at ske noget. Ja. Men Christian, det var lige før, vi kunne godt prøve at tage den ud på bruset. Bruset? Ja. Det er jo svært at filme, når det går. Hallo. Ja. Det er fint, ja, det er. Men det der er også bare lige lidt. Ja. De ser bare kigge. Ja, så. Ja. Det tror jeg, vi prøver lige her. Ja, du fik det for os svagt. Ja. Nu ved de godt, hvad der skal ske. Det kunne jo være, hun gav en tår. Du har ikke lige set det endnu. Ikke. Skal du ikke lide noget af det? Ja. Ja, ja. Lækker, og så får man den næste år. Ej, den er da lige så lækker. Det er jo starten på et langt hundeliv, det her. Ja. Ja, det er udenfor. Sådan er sommeren i Danmark. Det har du ikke forventet, hva'? Der var snu. Ja. Skal man stå op på bagbenet og så få fat? Det var det, lag. Ja. Vi lige hellere have været født i Florida, eller hvad? Den temperatur, vi har. Men det var ikke længe andet, end de kan stå op alle sammen. Hej til dem, da jeg gik på arbejde der. Og lige, så var så drejede de hovederne alle sammen. Så vidste du. Og det må jo have været hørelse, fordi der var ikke noget bevægelse eller andet. Hvorfor skal I? Ja. Hvor skulle I ikke... Det lugter af bekendt. Jeg er sikker på det. Og han har smørebånd. Gød ja.